Igen sådan en supplementsvideo, som det ikke, altså jeg mener, I fortæller om det, jeg har også fortalt om det i en af de andre videoer, men jeg vil bare lige sikre mig, at I havde set, hvordan et emissionsspektrum ser ud, og hvordan et absorptionsspektrum ser ud, sådan en linjespektrum, ikke? Og emission, hvis vi nu vender tilbage til Bohrs atommodel, det er jo, hvis vi har sådan en elektron, som den, der sidder her i en eller anden, i en eller anden bane, stationær bane, og den så springer ind til en indre skal, ikke? Så den springer fra en ydre skal til en indre skal. Så mister den jo noget energi, det har I allerede snakket om. Og den mister det energi i form af en foton. Så den udsender simpelthen fotoner, den udsender lys, det kalder man emission. Og det er det, vi ser her, hvis vi har sådan en stjerne eller et eller andet, der er varmt, en gas, der er varm, så udsender det lys. Og hvis man så går ind og putter det igennem sådan et gitter, I har prøvet det med brintlampen. Nogle af jer har prøvet det også med nogle af de andre lamper. Jeg kan ikke huske, hvad det var, I målte på. Ilt eller natrium eller hvad pokker det var. Neon måske, ikke? Men så ser man, at de her forskellige linjer her, ikke? Så et emissionsspektrum, det ser cirka sådan her ud. Jeg kan godt lige zoome lidt ind. Så der har man sådan nogle lysende streger. Absorptionslinjer, det er noget andet. Fordi der sender man simpelthen lys, kommer fotoner ind, og så kan det være, at der er en af de her fotoner, der har lige præcis den rigtige energi. Det vil sige en energi, der svarer til præcis for eksempel det der energispring der. Igen, vi har snakket om det i en af videoerne, men jeg vil bare gerne vise jer, hvordan spektret ser ud. Og så kan den blive opfanget af elektronen, som så bruger dens energi. Så fotonen forsvinder simpelthen, og så bruger elektronen fotonenergien til at hoppe herud til den ydre skal. Til en ydre skal, ikke? Der kan jo godt løbe flere skaller derud, så den kan springe forskellige længder, ikke? Det er emission, eller undskyld, det er absorption, man suger ligesom lys til sig. Så hvis man nu tager og sender et hvad hedder det, hvidt lys igennem sådan en kold gas, så vil nogle af gasatomerne, de vil kunne bruge noget af lyset til at hoppe ud af. Og det vil sige, så bliver lige præcis de der fotoner der, de bliver absorberet. Ikke en, der har lidt mere energi eller lidt mindre energi, fordi så kan elektronen jo ikke, den må jo kun være i de her baner, så vil den hoppe for langt eller for kort. Så det er kun nogle ganske bestemte bølgelængder, der bliver suget, der bliver absorberet. Og det vil sige, hvis man kigger på spektret, der kommer fra det, fra sådan en lampe, der bare har alle mulige bølgelængder i sig, så vil der være nogle af bølgelængderne, der er blevet suget op. Og I kan se, det svarer nøjagtigt til, hvis det nu er det samme grundstof, det svarer nøjagtigt til de samme linjer, der er i emissionsspektret. Men her mangler de der linjer bare fordi, at de fotoner er blevet brugt til, at elektronen hopper ud af. Så de er altså blevet absorberet. Så et absorptionsspektrum, det ser sådan her ud. Og så igen, forskellige grundstoffer, de har forskellige linjespektre. Simpelthen, og det fortæller jeg, altså, snakker vi jo også om i det, I skal sige til eksamen. Men simpelthen fordi, at de her energiniveauer, de ligger forskelligt, alt afhængig om det ene atom eller det andet. Så det vil sige, at man har nogle forskellige linjespektre for forskellige grundstoffer. Så det kan I se her, det er nogle eksempler på dem. Igen, det her, det er jo bare til undervisning, eller hvad man skal sige, det er en eller anden slags supplement. Jeg vil bare være sikker på, at I har set de her forskellige, og I er med på, at forskellige grundstoffer har altså forskellige linjespektre. Og de her linjespektre, de fortæller noget om, hvordan energiniveauerne ligger inde i atomet. Så det vil sige, det på en eller anden måde, så det er grundstoffernes fingeraftryk. Det fortæller virkelig noget om den dybe fysik, der er inde i atomerne. Ikke? Okay, nok om det. Det var simpelthen bare det.